denne film vises fire øvelser til at træne håndledskast. Håndledskastet er den afsluttende del af et skud eller en aflevering. Det er vigtigt at have et godt greb om bolden og trække håndledet lidt tilbage, så vippet får kraft til afvikling. I den første øvelse afleveres mellem egne ben. Begge ben holdes i gulvet. Spilleren skal undgå at slå armen ind på bagbenet med låst håndled, men udelukkende vippe håndledet og få så meget fart, at bolden når over til markeren. Alt efter niveau kan man justere på afstanden mellem spillerne. I øvelse 2 afleverer spilleren rundt om sine ankler. Samme principper som i øvelse 1. I takt med, at spilleren får større boldfortrolighed og ikke er låst i håndledet, vil spilleren med tiden kunne stå retvendt over for hinanden og aflevere præcist. I øvelse 3 afleverer spilleren bag om ryggen. Armen svinges let bag om ryggen, og håndledet dirigerer retningen, inden bolden slippes. Som ny øvelse vil spilleren ofte svare i ryggen eller trække bagdelen til sig under afviklingen, som ofte skyldes, at spilleren ikke har en klar fornemmelse af, hvor bolden er. I øvelse 4 skal spilleren aflevere bag om nakken. Det er en teknisk svær øvelse, da den netop kræver det trænede vip i håndledet. Armen trækkes op til skud, og der hvor armen er løftet højst i forspænding til skudafvikling, vipper spilleren bolden bag om nakken til sin medspiller. Som ny øvelse vil spilleren vippe bolden over hovedet eller prøve at skubbe bolden bag om nakken, da spilleren ikke kan fornemme boldens bane. Aflevering bag om ryg og nakke er en god og sjov måde at spille sin medspiller fri til scoringschance, f.eks. en stregspiller.